velkommen til den her video i dag. Sebastian her i dag sidder vi og spiller noget Minecraft. Og selvfølgelig igen. Det er bare fedt af helveste at sidde og spille. Og så siden sidst har jeg stoppet vi ned min mine. Så det er ikke det vi starter nu. Jeg får lavet en togbane hele vejen ned til min mine. Jeg vil godt prøve at se. Så kan vi lige få se over til at se den. Og lægger lidt den nogle gange. Jeg tror der er noget det en hule eller en chunk jeg ikke har uploadet. Altså den der. Jeg har fundet diamant herinde nu. Så jeg har en diamantpickaxe. Skal bare væk. Den kan lige præcis. Og hvis der er nogen af jer der ved, når den skal en Minecraft skal opad, så skal der være 4. Den skal altid ligge der skal være 3 normale skin, og så kan der komme sådan en. Der kommer 2 hurtigt her lige efter den anden. Jeg siger. Den der. Jo. Jeg fik lagt halvdelen af det, jeg fik også det her, fik jeg også lavet i sidste episode. Så lavede jeg bare lige en, jeg sad og stenede i morges. Hvis der ikke ville lave, så lavede jeg lige det her nu. Stor fladskærm TV, selvfølgelig. Altid fladskærm. Så tag lige noget cola! En pool. Okay. Fakkel den. Så jeg tror, der er noget i min ovne. Også der har noget jern. Det er rent faktisk, jeg skal til. Nu er ikke det eneste. Her kan jeg så se, hvad jeg har. Jeg har noget jern, noget guld, nogle diamanter, lidt kold, lidt redstone og lidt lapis. Jeg er sullig. Men lige der er noget herovre, der falder helt vildt væk. Sådan der. Det var mit skab, det var min viewer. I må, og der kommer snart i denne uge bestiller jeg min nye headset. Og I skal glæde jer, for den kommer jeg til at bruge meget til headset, fordi det er et knaldgodt headset. Så det glæder jeg, fordi ja, hvor glæder jeg, det er bare, jeg glæder mig rigtig meget til at få det, og jeg unboxer det. Der kommer en video endelig, hvor I kan se mit hjerte. Jeg kommer til at unboxe det her på mit bord. Godt nok med min telefon, det er lige hvad jeg har, men alligevel, jeg unboxer jo. Så vil jeg ikke, jeg har ikke lavet noget så meget andet end det. Jeg har også bare taget det godt tid, men jeg regner med det der, det gider jeg rigtig ikke fælde, for det så står jeg. Jeg fik en blomst. Jeg skal have bygget en bro herfra. Og det var det. Så jeg skal rigtig lige hule den her. Lige hule det her væk, fordi det står lidt i vejen af. Det er jo til fløj også, så helvede siden. Jeg ved ikke, hvor mange der ser min video, men jeg håber, jeg som der ser min video, er I glade for, at jeg laver det her, fordi jeg synes, det selv at det er mega sjovt at sidde og optage. Det kan være, jeg aldrig bliver kendt på at lave det, men det er sjovt. Der er ikke så meget at sige end det. Så, og jeg har lige fået en lille smule snotnæse, så det er bare ikke fedt. Det er ikke fedt. Det kan jeg godt sige. Det er ikke fedt. Det er ikke fedt. Jeg ved det præcis. Og I kan se, at jeg har bøseskin på. Jeg står lige på Skype, så jeg vil ikke forstyrres, for jeg gad egentlig ikke at snakke. Men nu, når jeg sidder, når jeg endelig skulle sidde og optage, for jeg gider ikke. Når jeg sidder og optager med andre, så synes jeg, så det er så fedt. Nu skal vi stille det, jeg gør en lille smule. Det er altså lige min computer, der lige nu ikke kan tage en skid. Det skal også snart opgradere. Og jeg får, nu har jeg sagt det mange gange, men jeg håber snart, jeg får min nye skærm. Og jeg glæder mig vildt meget til, når jeg får den, fordi jeg skal virkelig bare bruge den nu. Men så endelig skal bruge den, så kommer jeg bare. Fuck for langt. Fuck, det var langt. Fuck, bøs, mand. Hvor fucking bøset. Fucking lortet. Og hvad er det? Ja, og jeg bliver sådan, der stadigvæk, hvis der er nogen derude, der ser den her video,
og synes det er sjovt at se, at jeg sidder og spiller, så må I endelig gå ind og enten bare gå ind og subscribe til min kanal, det bliver jeg også rigtig glad for. Og det vil også være rigtig fedt for mig, fordi lige nu har jeg 0. Jeg har 5 abonnerer. Ja, det er ikke så mange, men det kunne være fedt, hvis jeg ser den her video, gå ind og abonnere. Det vil jeg få en tommel, så kan jeg bare få en tommel op og sige, ja, jeg laver virkelig noget, folk gider at se på. Fordi jeg ved, det er sjovt at se, at jeg spiller meget Minecraft, og det er også et spil, jeg holder meget af, det er en stor tid. Brænder jeg også med på. Jeg ved ikke, om det er sjovt at se på jer, at jeg sidder og spiller Minecraft. Det håber jeg. Fordi den her bliver optaget på tirsdag. Bliver lagt ud. Og sin tirsdag, I ser måske nok først ud det. Men videoerne kommer nok først til at komme ud med klokken 5 eller sådan nogle gange dage. Men det er fordi, at jeg har også et job, jeg kører med aviser. Så mange der siger, at det skal man prøve at køre sig udenom, men jeg synes, det tjener godt. Nu jeg tjener en tusse. Det er nok penge for mig. Skal jeg se. Skal jeg have noget cobblestone. Noget cobble. Skal bruge noget af den der. Skal bruge noget af det her. Hvad fanden. Skal jeg bruge dem. Skal jeg bruge noget cobblestone. Det bliver ikke den bedste bo nogensinde, der er bygget Minecraft. Jeg er ikke den største arkitekt, så jeg bygger kun 4 bred. Jeg kommer til at gå 1, 2, så 3. Ikke der, men en her. Så skal jeg ellers bare bygges ud af. Ja, når den er dag. Så det tager lidt tid her. Må jeg snakke. Ja, nu er jeg cirka over. Nu skal de her fælde der væk. Skal jeg lave en flot nedgang ned herovre, men det ved jeg ikke, det er det, jeg skal bruge stenplads til, fordi jeg gider det vil jeg bare gerne. Den er meget for højt derovre fra, hvor jeg bor. Jeg skal lige ups, i chokoladesauce, mand. For at tage det der væk. Ja. Kommer til at bruge det her. Birken kommer jeg nok til at bruge i det her. Og hvis min telefon lige pludselig begynder at ringe, så må jeg meget undskylde det. Det skal jeg nok til at rette op på, hvis den lige pludselig gør det. Men det er en af mine venner, der prøver at få fat i mig, men jeg har ikke lige tid lige nu, fordi jeg skulle lige til at optage, at den ringer. Så. Den kommer til at gå lige. Ja, den kommer til at gå ned her. Du tager den meste bakken af her. Gå væk! Væk! Jeg kan se, det er derfor jeg laver en bro, for jeg kan herovre, det går ved, men herovre skal jeg flade dem meget ud, det her. Alt det her, det skal op i den her størrelse, så jeg skal nok lave helt herude, måske. Herude skal laves op i den størrelse her, for så skal jeg lave farm, og skal jeg også nogle maskiner og sådan lidt, men det skal jeg gå væk til derovre, jeg kommer til at få det træer. Der fra vejen her. 2 minutter. Fordi det. Jeg lige hugger i mig. Det sker et par gange. Og jeg var virkelig ved at være irriteret over, at jeg gør det. Det er kommet til at gå med græskommen. Nu er den. Og den sider kommer op igen. Okay, kæft, hvor jeg havde, når jeg kom til sådan nogle farlige som det der. Men nu skal jeg snart med, jeg skal have madpandekager, så det er bare lækkert. Så. Men når mit headset kommer, så bliver det filmet, og så bliver det lagt råt ud. Jeg tror ikke, der kommer til at lægge noget musik over. Det er ikke den mest bedste til, så ikke den bedste til at lægge musik ind, så ellers lægger jeg bare en musikfil ind i. Så må det bare være det jo. Men ja, selvfølgelig det passer. Så skal I for helvede. Hvorfor helvede, Larsen?
Der, altså. Der. Det er sådan, den gør. Jeg overvejer at køre sådan der. Det er nede her. Så fjerner jeg det 3. Så nu kan I se, at jeg er ikke den største. Du trapper så. Det er bare sådan en grim ind, men den skal heller ikke. Den skal bare bruges til at rende på et par gange. Og jeg ved, der er mange, der bare vil sige, Sebastian, det er jo pissegrim. Pissegrim, man kan bygge noget. Jeg kunne endda bygge noget bedre. Min mor kunne bygge det. Jeg har kun lige over det her. I fucking programkage. Ikke jeg bygger i mig. Men ikke jeg. Og ja, det er nok ikke, man må spørge, men downloads af maps, det kommer heller ikke til at ske på min kanal. Jo, jeg kan lige se det materiale, jeg lægger ud, og så kan jeg altså give videoen en thumbs up. Det vil også hjælpe mig. Det vil hjælpe min kanal rigtig meget med at stige og gro. Fordi så også. Og Gamehus er stadig begyndt at kigge ud. Ja, de laver noget fedt. De streamer 24/7, så ja, det ser jeg i hvert fald meget, så. Og som jeg sagde også, noget videoen står sådan lidt, fordi det her program, det kan jeg ikke se. Nå, jeg tør. Det er meget mærkeligt med det her program, det skal jeg fikse. Og der kommer ikke facecam på mine videoer. Det gider jeg bare simpelthen ikke. Og I kan sikkert høre min tastatur, men det må I lige høre. Og min mus skal I også høre, men det er lige meget. Alligevel. Jeg håber nu, at Minecraft lige overdøver den lidt. Hvis den ikke også, så skal jeg prøve, som jeg kan fikse det. Når jeg skal sætte det. Sådan der. Så skal jeg bare lave flot nede her. Jeg kan bruge de her stenslapsen. Hvorfor kører jeg ikke det her træ? Nu kender jeg af. Det er fordi træ, det synes jeg bare, kører jeg for meget træ, så bliver man også træt af at kigge på det. Det skal også være noget, der virkelig bare siger spare 2 på, så går den ind i boksen. Så. Men jeg skal nok se, om jeg kan ikke få lagt nogle flere videoer ud. Det tror jeg, mange af jer der vil blive glade for, fordi jeg ligger ikke så meget ud, og jeg skal til at lage noget mere ud. Sig, hvis der er nogen af jer, der gerne vil se noget med noget server eller noget, så skal jeg også se, hvad jeg kan gøre. Okay, se nu har jeg står til ikke forstyrres på Skype. Husk det, hvis der er nogen af jer, der selv laver YouTube. Sæt jeres Skype til ikke forstyrres, så bliver I hvert fald ikke forstyrret. Lige med det samme. Så. I kan høre min mor. Hvis I kan høre min mor lige nu, så skal jeg lige klappe hjelmen, fordi hun går lige støvsuger. Det fatter jeg aldrig nogensinde mening af. For hvorfor går støvsug? Støvsug, det er så støvsygt at gøre. Skal man gå det der. Men hvor jeg kommer op på mit værelse, så flipper det ud. Hvor jeg kommer op i gangen. Kommer hun op i gangen, så flipper. Så går det til at lave hun op i det her. Ej, nu er jeg snart heroppe af. Vores badeværelse lige nu og støvsuge, det fedt ikke. Men jeg kan også sige, hvis der er nogen af derude, der kan spille Minecraft med mig, jeg er stadig åben for det. Så. Og de dage, der kommer noget ud, så er det enten fordi, at jeg har røvtravlt, og jeg skal knokle røven ud af bukserne. Ellers er det bare fordi, jeg ikke lige gider nogle dage. Så er det ikke lige slår ved her lort ihjel. Og så er lige bygge en trappe! Og næste afsnit der har jeg nok bygget trappen. Det ender jeg nok med at gøre her i aften. Det er ikke godt væk. Så herude, der kommer der til at sidde noget fence. Træfence lige her. Eller jeg kommer til at lave et andet. Også stensfence. Det er en køn ned på hver side her. I stedet for at have sådan en stor trappe. Så bare sætte det